Photoshop. Jeg er ved at uploade nu. Og TV-avisen kører der. Så uploader her de der tre videoer. Og vi kan også stoppe her, fordi jeg har den på replay. Så jeg er ved at lave mad herude. Nej, jeg tænkte på lige at rykke rundt. Jeg vil fortsætte, når jeg har spist. Ved at koge kajris. Nogle chili con carne der. Så man kommer altså ikke længst i et fly, sådan et ultralight fly, man kommer altså ikke længst i et fly, det der flyver hurtigst. Det kommer også an på, hvor meget benzin man har i tanken også. Det kommer an på, hvor mange liter benzin man har. Så man klar, man kommer også op hurtigere, for eksempel hvis man skulle flyve 1000 km, kan man flyve. Hvis man har sådan et hurtigt fly, der flyver 250, kan man flyve 1000 km på 4 timer. I stedet for at man ligger og flyver 120, skal man bruge dobbelt så langt, man bruger 8 timer. Hvis man flyver 1000 km med 125 km i timen, gange 8, er det ikke 1000? 8 gange 125. Jeg er stresset, helt vildt stresset nu. 8 gange 1, 2, 5. Det er 1000, jeg er stresset. Fordi jeg snakker. Men nu har jeg den her åben. Jeg har en, der er bedre, men de står jo rodet. Men jeg har jo læst dem, så jeg vil fortsætte. Når jeg er færdig med at spise, og lad den der ærgesak, lad den være åben. Den der skal man lige kigge på, den skal lukkes. Det er min liste der. Det er den motor, lad os lige rykke den væk. Den der nede bag, den der her, står den rigtigt, nu står den der list. Og så er den der pipestrel sinus. Og virus har jeg åbent et andet sted her. Så lad os lige rykke det her mig også bagud. Og lad os lige, når den der, det er heller, det sidder, det er ikke nogen ultralight, det er sådan en, der vejer 635, men den har en Rotax motor på. Den laster faktisk super godt, den her, men det skal det så gøre det rigtigt flycertifikat. Nej, det er 635 kilo maksvægt minus 318, så den laster rigtig godt. Den laster 317 kilo. Så den her kunne have 200 liter brændstof. 200 liter brændstof på den her cruiser faktisk gør hurtigt også. 200 liter brændstof, kan du sige 200 liter med 15 liter i timen. Det er 13 timer. Så du lige kører 13 timer gange 180 km i timen. Der er altså 2300 km. Så hvis du kan proppe 200 liter benzin i den her på en eller anden måde, så har du 114 kilo tilbage til pilot og mad, og så kan du flyve 13 timer med 180-2300 km der. Det er langt, så vil lige rykke ned, så det er ikke godt fly, måske er der så et rigtigt flysopkæng. Så det er svært at finde fly, mindre fly, der kan laste mere end 300 kilo. Så vil de rykke den der ned. Og den sad så jo åbnet, og den der virus, sinus og virus. Bare ikke huske, hvor den sad, jeg tror den så længere fremme. Nej, den er der nu, skal lige flyttes herfra. Lad os lige starte med at rykke den dernede. Den skal ikke være der nu. Så den her. Det er virus og sinus.
Og den der, lad os rykke den, for det er ikke noget ultralight. Og så den der Vios, den cruiser med 270 km i timen. 273 cruiser den her. Cruiser sygt hurtigt. Så, men den kan så kun have 100 liter brændstof. Den her kan jo, teorien kan jo have to, den kan bære 314 kilo, så kan der også være 200 kilo brændstof. Spørgsmålet, hvor man skal have det henne. Skulle man så have lave noget brændstoftank i vingerne, to gange et eller andet 40 liter i vingerne. To gange 30-40 liter vinger, og så have 120 liter inde i kroppen. Spørgsmålet, og så skal man også kunne smække og fjerne det sæde, hvor det skal være henne. Men det er noget med balance og sådan nogle ting. Så det er den der, så vil jeg lige prøve at gøre den der Quad City. Så vi kan også rykke, det behøver sikkert være, at jeg er færdig. Må lige rykke den hen. Et, to, rykke den hen foran, og de der motorer skal også lukkes. Quad City, den der er der 3600, så det er nok mest sandsynligt, at man kan finde sådan en brugt. Der er en, den vejer jo så 209 kilo, hvilken ikke er særlig meget, omkring 210 kilo. Til gengæld, der mangler 15 kilo op til de 450. Det der Chinook, lad os rykke, den der jeg godt kan lide. Altså den er nummer 1, det er den der kan laste mest, men det er så også den der er sådan sjældent fly. Nu er kommet for langt. Den her kan man ikke få fat i, den skal lige en mere tilbage der. Nej, den her laster 200, det var kun 191. Og laster 400, kan laste 240 kilo. Så du kan godt have 100 liter brændstof eller 120 liter i sådan en. Så er du 120 kilo tilbage. Problemet er, hvor den er i Canada, der kun bygget 15 af dem, så god fornøjelse med at finde sådan en. Men den her kan have 120 liter, men skal ikke gælde cruiseren så 130, men det kan se, det er så 112 timer. 12 timer gange 130 km. Det er 1500 km. Så det er langt også. Og så var der den den der F4. Aeropragt. F4, vi skal sætte dem op der, så er det nemmere ved at klikke, når jeg skal klikke. Så jeg er jo færdig med at læse. Og den der. Og så skal den ned. Altså den her kan man ikke få fat i. Fordi den er 15 af dem, der er bygget for 20 år siden, og de er i Canada. Så med det den her, der er lettest. Og det her, det er sådan en der klassiker. Quad City, som er 40 år gammel, 40 år gammel design. Som jeg synes er lidt gammel, men de har så været heldige at lave et godt design, fordi den er så høj, hvis de tal passer, den har en høj cruise i forhold til den type, den er på cruiser næsten over 130. Og den laster også 225. Så man skulle lave sådan en moderne version af den her. Lettere ned, så den vejer 200 kilo. Ja, det kunne sikkert være lettere. Den skulle bare gå op til at løfte 15 kilo mere. Altså, hvis den kunne løfte 15 kilo mere, og så bare 1 kilo mere, er også fint. Fordi så vil den også kun, den vil kun løfte 240 kilo. Fordi 450 minus 210 er 240. Så de kunne lave med en opdateret vinge, lave en lettere, hurtigere vinge, der kan løfte lidt mere. Opdateret vinge, så man
Det er bare en ny vinge, der skal på. En vinge, så den kan løfte de der 450 og cruise lidt hurtigere. Så lave lettere vinge af noget kulfiber. Lettere vinge, der er uregnet på en computer, som kan cruise omkring 140 og et par kilo lettere. Det behøver ikke være lettere. Du skal bare, der er jo bare 210 kilo. En lettere vinger, som også gerne være lidt længere, som måske er jo sådan 10 meter vinge. En vinge på 10 meter. En 10 meter vinge med alle mulige kulfiber ting og sager i. Men det var nok blevet bedre, hvis den var 12 meter. Og så cruiser den jo langsommere. Så det er jo det, der er, hvor længere vingen bliver, hvor mindre langsommere cruiser, men bedre glider den jo også. Så det er jo fint nok, at man så prøver at skal lave sådan en vinge mellem 10 og 12 meter. Du laver sådan meget let vinge på 12 meter. Så måske man er heldig, at den kan cruise også 130 stadigvæk, så jeg ved det ikke. Jeg er ved at lave varm mad nu. Mad er faktisk færdig nu. Så jeg vil stoppe nu og oplade kameraet, så vil jeg spise. Så vil jeg fortsætte. Nej, man kommer ikke længst, hvis det fly, der flyver hurtigst, cruiser hurtigst, er ikke det, man kommer længst med. Det går an på, hvor mange liter benzin den har i tanken. Jo. Og hvor meget motoren bruger i timen. Jo. Så